Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. Status er lige nu, at jeg er på vej ned til banegården for at hente Clara, som kommer om cirka 20 minutters tid, tror jeg. Men i stedet for det bare mig, der skal snakke hele vejen derned, så lad os se, hvor langt Clara er. Så sidder jeg i toget mod Horsens, og jeg er i Vejle lige om lidt. Jeg skulle gerne være i Vejle, så den er 12.29, og den er 12.14. Nu er det bare ind til Horsens, og jeg glæder mig virkelig meget, og jeg er virkelig glæder mig til den her dag. Så ja, men lad os se, hvor langt gruppen her er. Så jeg er kommet frem til banegården, og Claras tog kommer her om 10 minutter. Jeg glæder mig til at se den. Og forresten, jeg håber, den første del af videoen her var bedre end sidste gang, jeg startede en video. Fordi jeg kan godt huske, at jeg startede en tog, og I know, det var lidt svært at høre mig. Men nu er vi udenfor, og ja, det hele skal nok blive bedre. Men vi ses bare, når Clara er her. Jeg husker Clara, og wow, der er sket meget, som jeg var sidst. Ja, der var måske lidt, men det er okay. Man skal lige have lov til at høre den. Men det er blevet flot. Jeg ved ikke, om vi skal tage en lille runde her i huset, eller... Men kan du godt lave en lille status på, hvordan ja, det er? Okay, så er det mig, der laver en roomtour, som om det var mit stå. Så laver jeg en roomtour, som siger, nu skal I se mit stå. Det er også blevet opdateret siden sidst. Der er kommet en sort hylde på i stedet for. Og så er der blevet hængt den der op. Og så har jeg fået den der ned af min mor. Det er meget cute. Det passer sammen. Det kan jeg godt lide. Det er så hyggeligt. Her kan I se, hvordan det sidder, når der er en Clara, der filmer til YouTube. Så det var en lille status på, hvordan min lejlighed ser ud nu. Så ja, men den er selvfølgelig ikke færdig, for jeg mangler jo stadigvæk en masse ting. Så glæder jeg til næste video på dig. Især det er endnu en opgradering på hele alt det her. Det kan kun blive bedre og bedre fremadrettet. Ja. Og når jeg mener næste video, så mener jeg ikke næste video som videoen efter den her, men ja, som i part 2, af hvor jeg køber ting til min lejlighed. Vi har videoer i kø til den her kanal, altså virkelig. Ja. Der er seriøst i kø. Som sagt, penge hænger ikke på træerne, så der kommer til at lige at gå noget tid imellem, før at part 2 kommer ud. Og som jeg også skriver på min forrige video, så ved jeg ikke, hvornår part 2 kommer ud. Så ja, det er ikke sikkert, at det bliver den næste video, eller næste video, men ja, der kommer en part 2 på et tidspunkt, af, hvor jeg køber ting til min lejlighed. Så ja, og lige i mellemtiden, så er det bare sådan almindelige vlogs. Ja, jeg gør lige efter. Ja, så er det jo også sommerferie, så der kommer en masse sommervideoer, og Niklas han har også snart sommerferie lige om lidt, og hvor vi har snakket om at tage på sådan også Oslo-tur og sådan noget. Oslo-tur og sådan noget, så ja, så der kommer mange spændende videoer ud til jer. Okay, jeg kan godt lide den der plante. Godt emneskiftplan, hvad er til det? Det var da ikke så rart. Jeg skal have en ny t-shirt, fordi jeg blev gennemblødt før, og det kan man spørge. Jeg synes, at jeg købte den her for 2-3 dage siden. Nu skal vi have en ny, så kom afsted! Woo! Status! Ja, okay, som I kan se, samme trøje på. Men det er fordi, i den her danske sommer, så er det sgu ikke det værd. Så to ting. Den danske sommer, og så generelt tøjbutik i Horsens, det er største. Altså, hvis I kender nogle gode steder, hvor man kan få tøj i Horsens, så skriv lige, fordi jeg synes, at det er bytår, det er sådan helt med. Men, nok om det, lige nu der er vi en elevator. Hvorfor er det? Fordi vi skal simpelthen i biografen! Jeg ved ikke med Clara, så hun ikke får snacks, men jeg skal selvfølgelig have snacks. Hva? Jeg tager på den forkerte etage. Wow. Vi er på vaffen nu, og vi skal ind og se film. Jeg skal have snacks i hvert fald. Ja. Skal man bare godt. Men kan vi lige fortælle, at vi skal ind og se? Inderst inden 2. Okay. Og som folk jo ved, så har jeg været inde og se Inderst inden 2 til jer, der har set min YouTube-video. Jeg er den eneste overrasket over, at der ikke er flere mennesker. Jeg mener, det er en dag, hvor det regner. Prøv lige at se, der er jo ikke et øje her. Nej, men jeg har været inde og se Inderst inden 2 sammen med Niklas, men ja, jeg vil gerne se den igen, også fordi der sker noget til allersidst efter reklamerne, og det er noget, jeg ikke har set sidst, for der troede jeg, at filmen var slut. Det er lidt spoiler, jeg har set det på TikTok. Jeg har set det, der sker til sidst efter reklamerne. Ja, det der med hemmeligheden. Ja, altså nu er det selvfølgelig på engelsk, det jeg har set på TikTok, men der er mange, der siger sådan, buh, det var en lidt lam hemmelighed, eller sådan lidt, jeg ved ikke. Alle hemmeligheder er vel det. Det kommer an på, altså, nu er det jo Rileys hemmelighed jo. Ja, det er noget faktisk, for jeg har set, har du set det der?
Jeg så etteren, men jeg har set etteren og toeren. Der var også et barn. Men ja, vi er stadig børn. Kan man vel sige. Men jeg har ikke noget mod at se den igen, så... Jeg har ikke prøvet at se den før, så jeg vil gerne se den før, altså den her. Så Nu skal jeg finde ud af, jeg skal have en børnemenu. Nej, det skal jeg. Jeg skal have en stor menu. Okay, så lille bitte bitte Ruben har simpelthen valgt... En mega menu. Prøv lige at se i forhold til min hånd. Altså, den er jo giga. Mega menu. Det lyder bare ekstremt. Hvad er klokken egentlig? Jeg skulle finde ud af, hvad klokken er bare lige så god. Filmen starter om 5 minutter. 5 minutter? Ja, 5 minutter. Vi venter på hemmeligheden kommer. Vi venter på hemmeligheden. Status, vi er kommet ud af biografen og klar har fået min popcorn, fordi jeg fandt ud af, at jeg simpelthen ikke spiste nok. Jeg har simpelthen ikke spist op overhovedet. Jeg følte, jeg spiste røvmange. Det havde jeg langt fra. Ja. Bestil en oversize popcorn en anden gang. Måske ikke. Men i hvert fald, film var god, og nu skal vi lige hjem til Clara, og så... Jeg ved ikke rigtig, hvem skal vi egentlig bare hjem til dig lidt hurtigt? Ja, så er vi lige kommet ud af power. Faktisk, Ja, vi var bare inde og kigge på mobiler som sædvanligt. Vi tænkte ikke, at det var noget vigtigt at filme. Ja, fordi vi stod der lige for den del af det. Men i hvert fald, nu er vi på vej hjem til mig. Det kan godt være, det ligner, der bare lige er gået et halvanden minut til sidste del. Men altså, der er faktisk gået nok 2 timer. Jeg har ikke styr på tiden længere. Ja, fordi vi har både været i Elgiganten og sådan noget. Bare lige sådan rundt og kigge på mobiler. Ja. Vi skal hjem til Clara, for jeg skal have min ting. Og så skal jeg på toget mod Aarhus. Ja, jeg skal med have aftensmad. Vi skal have noget ris og noget oksekød. Hvad skal du have? Der var en, der var lidt i kvæn. Ja, det ved jeg faktisk ikke endnu. Not takeaway, det er jo mig, så. Og I siger, at det er hende, der spiser sådan sindssygt. Det er mig, der gør det. Det indrømmer det gerne, men man kan ikke se det. Og jeg spiser nærmest ingenting. Altså, jeg er ikke, som helt ærlig, jeg har ikke fået noget mad i dag før popcorn. Det er faktisk... Vi starter, hvor vi slutter. Jeg vil tage farvel til Clara. Og ja, beklager, at det bliver en kort video, men hellere en kort video end slet ikke nogen video, for jeg ved, der står efterspørgsel på Clara med, hvornår det er nye videoer ude. Men jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe, og så ja, så ses vi bare næste gang, om det bliver med mig, eller om det bliver en video med Clara og Niklas, eller bare Clara. Det må tiden vise. Vi ses.